Hvad synes I om de moderne genbrud? Det er mægtigt. Jeg kan godt lide, Herman Bang. Hvorfor? Fordi at han... primært fordi han var homoseksuel. Gjorde op med samfundets sunkne dyder. Hvorfor en blomst? Ja, det er en amalbansk blomst, som er visnet, ligesom hans kvinder gjorde i hans noveller. Visnede og døde. Ja. For eksempel i Ved vejen. Snakker han om Katinka Bay, som dør af tuberkulose. Men faktisk så dør hun jo af hendes kærlighed til jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og så dør hun, fordi hun ikke får lov til at yde sin kærlighed. Ja. Får ikke lov til at undertrykt. Ligesom han var bange, var det. Kurt Ravner spillede ham der, som hun så ja, elskede. hvad er det, han hedder? Jeg kan ikke huske det.